Ja, så uheldig kan man også være. Hvor længe har vi ventet nu? En time. Så skal vi ved med, at de siger, at jeg bare går ud og klipper den, og så skal jeg ud i det der vejr der. Ja. Vi er ude og filme den der. Ja, se, man kan faktisk se noget andet der. Vi sidder og venter, og nu er det begyndt at regne. Og vi holder midt på en parkeringsplads. Godt nok er der et hotel lige ved siden af, der er moran også. Men ellers så holder vi lidt på en parkeringsplads. Og vi holder bestemt ikke længst nede på parkeringspladsen. Vi kan ikke køre videre. Og der har lige været det største lyd i hele verden, der bare sagde kling og kæmpe bang. Wow. Okay, det vi lige har oplevet, det var nok noget af det vildeste, vi forhåbentlig 7.9.13 kommer til at opleve den her tur. Som I måske hørte tidligere, så gik bilen i stykker, det vil sige den her slange fra, man skal bruge til at tømme tanken med, når ja, toilet og sådan noget. Den røg ud på motorvejen, mens vi kørte, og vi vidste ikke, hvad det var. Det sagde bare lige pludselig en rigtig mærkelig lyd. Og vi snakkede sådan, om vi skulle køre ind på motorvejen, eller ind i nødsporet, eller om vi skulle fortsætte. Vi kunne simpelthen ikke finde ud af, hvad det var. Så vi tænkte, at det er ikke noget alvorligt, så vi kører bare ind til næste resteplads. Og der er jo langt imellem herude. Så kører vi af ved restepladsen, og da vi holder i det første lyskryds der, så kan Rasmus så se, at den her slange, den her, ligger midt ude på vejen, og den bare følger efter os. Og vi kommer så op på et hotels parkeringsplads, hvor vi så holder, og jeg prøver at ringe til de her Cruise America for at høre, hvad vi skal gøre med den her slange, den er fuldstændig i stykker. Og vi får så at vide, at de vil ringe tilbage til os, når de har tid, fordi de er travlt optaget. De fortæller ikke, hvorfor de er travlt optaget. Og vi sidder sådan lidt, og lige pludselig så kommer der bare kæmpe lyn, der lyser det hele op, og kæmpe brag. Og vi skriver bare på hinanden og tænker, kæft, det er løgn det her. Det er meget tæt på det her tordenvejr, og det skal lige sidst, det kom ud af ingenting. Der var helt klart, der var begyndt at blive lidt mørkt, men slet ikke noget sådan. Ja, vi tænkte bare ligesom i Danmark, der kom en lille regnbue. Og så lige pludselig så bliver det her tordenvejr, regnbue, det bliver bare til kæmpe havl. Og bilen den begynder at stå og gynge, fordi det blæser så meget. Og vi kigger bare på hinanden og tænker, fuck, hvad nu? Og i stedet for at gøre andet, jamen, så tænder vi der computeren, og jeg prøver at se, om jeg kan komme på hotellets internet ude fra parkeringspladsen, og det kunne jeg så godt. Og så tænker jeg, vi tjekker lige vejrudsigten, og så gik jeg mærkeligt nok hen på tv2.dk, hvor overskriften derinde, den lød 9 dræbt i midt-USA på grund af tornado, eller noget i den grund. Og så kigger vi sådan lidt på hinanden, så tænker vi, at vi er i midt-USA, men det kan ikke være så tæt på os. Og så gør vi
vi så ind på CNN, og så ser vi så, at de har tornado-advarsel. Og det begynder bare at blive vildere og vildere med at gynge i bil og sådan noget. Så vi pakker alt sammen og alt, hvad vi lige kan nå at få ned. Og løber ind på det her hotel. Og den første dør, vi kommer til, den er låst, fordi det er sådan en bagdør, hvor man skal bruge sådan en kort til at komme ind. Og så løber vi så rundt om bygningen og ind ad hoveddøren. Og vi var på det tidspunkt drivvåde, og vi har været ude i 3 sekunder nærmest. Det var så vildt, og det blæste, og det kan slet ikke beskrives. Så står vi så derinde, og så siger den flinke receptionist, at de har lige de der sirener, vi hørte, mens vi var ude i bilen. Det var faktisk tornadoadvarsel. Så vi kunne bare lige gå ind i lobbyen, og der var fjernsynet tændt, og så kunne vi få lidt at drikke og sådan noget, og der var andre derinde. Og så sætter vi os derind, og vores CNN kører, og vi kan bare se det her uvejr på radaren, hvordan det sådan kører over skærmen. Og vi var lige ved St. Louis, en by her i USA, og 20 km fra den her by, hvor vi faktisk lige har kørt, nu er det vel ved at være 3 timer siden, men vi har lige kørt på den motorvej, noget der hedder Springfield Nord op i Illinois. Der er det bare værst lige nu. Og vi har lige været der, og heldigvis er vi der så ikke nu. Og det var så 20 km væk, og så sad vi der lidt, og jeg tror vi var derinde en times tid eller sådan noget på hotel. Og så, ja, nu, så er vi så kommet hertil. Rasmus vil lige vise noget ud af vinduet. Ja, det var lige omkring, der slog en ned ved den der bue. Inden ved den der bue, I kan se derinde, fortæller Rasmus, at var det en tornado? Ja. En tornado slog ned. Så det er jo, ja, kan I se den? Det er altså pænt tæt på. Men det er jo lyst og klart nu. Hvis man kigger lidt den her vej, er der lidt mørkt, men de sagde, at det ville gå den anden vej uværet. Så ja, vi satte bare op mod at køre mod Oklahoma. Vi når ikke der til i dag, men sådan i den modsatte retning af uværet. Ja. Jeg tror, det var det, vi havde fortalt lige nu. Vi har det godt. Vejret er ikke helt med os, men man ikke, det bliver bedre, når vi kommer lidt tættere på Las Vegas. Eller noget derovre. Hej.